Så. Filmer du ikke? Ja, for den failede. Nå. Ja, okay. Bare også YouTube. Okay, vi spiller på min server i... Ja, vi starter lige. Ja, og vi filmer begge to på samme tid. Det er ret cool. Og vi har spawnet nogle giants. Og vi har sådan noget... Jeg har fået sådan en level plugin på. Ja, og hvis I gerne vil ind, så skal I bare... Ja, join. Selvfølgelig, vi giver... Jeg skal nok skrive... Hamachi-navn og det hele. Ja, det... Lige nu er det en Hamachi-server, fordi jeg er lidt lazy. Men det, jeg laver det måske til en non-Hamachi. Men vi skriver Hamachi-navn og Hamachi-kode og sådan noget ned i description. Ja, og så skriver vi også, hvad I skal skrive for at komme ind på serveren. Så her lige, når man kan spawne en giant. Og den første. Den vil jeg dræbe. Du skal ikke dræbe den. Nej, men den første, der kommer ind på serveren. Han får måske admin, hvis han er heldig. Ja, han bliver måske en admin. Jeg kan bruge diamond svær. Godt. Og som I kan høre, så er der kommet lige sound effects til Minecraft i dag. Og det er faktisk rimelig irriterende på en måde. Yeah. Nogle af tingene de er virkelig irriterende at høre på. Så er der for eksempel en af tingene, det er dørene og kister og sådan noget. Prøv at høre det her. Hvis I kan høre det, så det er nok, det lyder meget irriterende. Og prøv at se, så er der også sådan en plugin, hvor når man har for eksempel, som mig, jeg har diamond boots på, som nogle her. Ja, så kan man glide. Okay, så kan man glide på is, hvis man holder crouching. Man kan også glide på alt muligt andet. Ja, og så hop. Og det vil jeg gerne vise jer nu. Det går rigtig stærkt. Woo! Og så kan man skifte lige om til diamond sværd. Og så kan man hoppe rigtig højt. Og det her det er vores lille skøjtebane. Hvad er det? Hvor man så kan købe sådan nogle... Ja, og dem der kommer først ind, I får det bare automatisk. I får nok iron boots til at glide på. De er meget hurtigere end læder. Men I får godt nok ikke diamond boots. Det kan jeg sige til jer. Med mindre I selv laver dem, eller sådan. Fordi, vi har slet... Fordi at så kan I jo bare hoppe over og ud fra det her issted her. Og vi gider ikke rigtig have, at der er nogen andre end os, der har diamond boots. Men mindre I selvfølgelig selv laver dem, så er det jo okay. Og jeg kan se en closed mine der. Det kan I vel også. Og så vi er slet ikke præsenteret. Prøv at se, man kan også gøre sådan her. Request, tror jeg det er sådan der, det staves. Nej. Hvad er det, du vil? Men man kan skrive sådan noget SE request. Det må være sådan der. Og så skriver man en request til en admin. Nå, for at blive en admin. You are already an OP. Ja. Det er også rigtig nice. Hvis I virkelig rigtig gerne vil være OP, så kan det være... selvfølgelig skal I gøre noget godt for serveren, og hjælpe os til alle vores ting. Og I spørger bare, Så skal I hjælpe os med at bygge og... på vores lille map her. Og som I kan se, så har Maja lavet en pickaxe her. Den er sådan lidt sej. Vi skal nok få lavet ordentligt spawn, fordi... Så nu skal jeg lige vise jer, hvad der sker, hvis man... hvis man skal spawn. Når man spawner... Okay, det failede. Jeg kunne ikke bruge spawn. Men når man spawner, så spawner man her. I skal bare gå lige frem. Og så kommer I til en vej. Og det her, det er så Jeppes hus. Så det er så ikke så stort. Nej, og I skal ikke stjæle fra det her hus. Hvis I stjæler, så bliver vi rigtig stort. Så bliver I måske banet. Ja.
Men ja, så kan jeg også lige høre den der nye irriterende lyd. Ja, meget irriterende. Og den er så også kommet med Fens Gate. Så det her, det kan I ikke smadre. Fordi man spawner også herinde. Det er meget irriterende, så det er svært at finde ud. Ja, men jeg kan lige prøve noget. Og det koster 1 iron for at få et par boots, og 1 diamond for at beholde den. Og hvis man bare beholder den uden videre, så bliver man... her lugter godt her. Hvad lugter der af? Nej, det var fordi jeg skal have aftensmad. Men vi har slet ikke præsenteret hinanden lige nu. Jeg hedder selvfølgelig Mads. Og jeg hedder selvfølgelig Jeppe. Og det er Jeppe. Vi laver så lige en film sammen her. Fordi vi godt kunne tænke, at der var nogen, der kom ind på serveren. Ja. Det kunne nemlig være dejligt. Ja, som ville hjælpe os lidt. Jamen ting, og I bliver oppet, hvis I rigtig gerne vil hjælpe os med noget, så kan vi godt op jer. Og hvis I rigtig gerne vil hjælpe os med noget, så siger I det bare. Så siger I bare til brug for hjælp. Så kan I bare skrive request og komme ind på serveren hver dag og bare sige det hele tiden. Så skal vi nok. Så kan vi kan lave sådan et system, hvor vi laver et spawn nu her lige om lidt, og så skriver vi et sign, der når vi har brug for hjælp til noget. Ja. Og så kan I hjælpe os. Så finder vi et hus og skriver et sign eller sådan noget. Ja. Okay, vi har sådan kort et lille stykke tid, og selvfølgelig vi hjælper jer, hvis I er totalt irriterende. Hvis I bare irriterer andre banner og kigger og griffer og sådan noget. Griefer, ja. Det værste nogensinde. Det er en admin, der griffer. Ja. Og som I kan se, det her det er mit hus. Det her, det er ikke helt færdigt. Det ser lidt dumt ud, men okay. Hippie hop. Og så det her, det er så en af vores venner, der hedder Johan. Jeg ordner det hans tag, fordi der hele tiden spawner dumme monstre heroppe. Men ja, og så har vi en Halloween plugin, så vi kan tage glas på hovedet og Jack-o'-lantern. Ja. Så og komme til Halloween. Lad os faktisk lige gøre det. Ja, vi kan lige gøre det og vise hvordan det ser ud. Men først så skal man... Og Mads, han har ikke engang set det. Kom herop, jeg bygger. Nej. Ja, den er en god idé. Lol, hvad sker der lige for de her spawns dernede? Det var mig. Nå, og så er der spawns dernede, hvis I gerne vil have det. Okay. Se, så går vi herind. Lol. Prøv at se. Øj, der er en kist. Der er en kist lige her. Prøv at se. Øj, den sprang i luften. Og så er der pumpkins. Ja, der er mega mange pumpkins. Og her er gravsten. Hvor? Herhenne ved mig. Ja. Prøv at se. Så skal vi grave ned. Okay. Så skal vi grave ned ved gravstenene. Og se om vi kan finde kister hernede. Ej, hvor er det creepy der. Se. Hvis man er heldig, så kan man finde kister. Der. Har du fundet en kist? Music disc. Diamonds. 5 diamonds. Og ja. Ja, og den første, selvfølgelig den første, der kommer ind. I kan få en ting af os. I får ting af os, ja. Det får I. Og nu vil vi så lige... Ui! Drink! Kager! Jeg fik sådan 2 kager. Øj, her er flere gravsten. Og en enderman! Au. Kiste. Har du fundet en kiste? Ja, der ligger så bones i. Høj. Bum. Ja, det er mega realistisk, at der ligger bones i, jo.
Så skal vi starte filmen? Her. Hvad? Start filmen? Skal vi stoppe? Ja, det kunne vi egentlig godt. Så... Og så kan vi kan lave en let's play om det her, hvis det Ja, hvis I vil. Jeg er også i gang med at lave en anden let's play, hvis I har set den. Lol, jeg dræbte en creeper med en kiste, der sprang i luften. Fedt. Så dræbte jeg en creeper mere. Jeg kom til at smadre kisten. Nå. Hvorhen er vores portal? Portalo. Den er herovre. Hvor er du? Jeg flyver herop. Der. Ja, her. Ja, Ja. Vi kan også bare lave et sted, hvor der er en portal, hvis I rigtig gerne vil have noget. Så... Af den her. Ja. Så I Vi bare ses, kan YouTube. ned i det.